Her ser vi vores 160 cm ATV stavlklipper. Det første man lige bemærker, når man sådan ser maskinen, det er, at det er bare en kraftig maskine. Det er en stor arbejdsbredde på 160 cm. Store, brede hjul, som gør den meget terrængående og også med en rigtig god opdrift. Trækstangen, som kan justeres til siderne, og man kan også foretage en del af højdejusteringen op mod ATV'en på trækstangen. Det er en 24 hestes tocylindret motor med elstart. Der er en meget kraftig kobling på og ramtræk. Individuel justering af hjulhøjden. Man kan vælge at bruge hjulene som det, der bestemmer klippehøjden, men man kan også vælge at bruge den rulle, der sidder bag maskinen, og lade den bestemme klippehøjden. Nede under maskinen er der støbte slagler. Der er justerbar bagklap. Når man ser detaljerne på maskinen, kan man tydeligt se, at det er bygget til heavy duty brug. Vi leverer maskinen, som den ses her, køreklar, påfyldt olie og har været startet op hos os og kommer frem på den her palle, klar til brug.